skal lige nu, der end mig og Nana. Vi skal til bryllup, og det har vi tænkt os at vlogge og tage jer med. Yes! Fordi nu skal vi ind til bryllup. Vi har 20 grader i dag eller sådan noget. Så det er mega lækkert og luksusvejr. Så, det er fedt. Vi render rundt i shorts i dag. Yay! Nana! Mig og Nana, vi har fundet ud af, at vores kondi den lød fra os. Vi har ingen kondi. Ja, vi er kommet i letter. Ja, når den der. Jeg har sådan helt en derhjemme. Den der, den smager godt. Den smager faktisk godt. Vi står i kø, og jeg skal have donuts. Og jeg skal have pølsekorn og en scone og en stjerne. Ja, ja. Og så skal vi i superbrusen. Yes. Det der sker nu, det er vejs bag til Ladelund. Jeg lægger mok. Ja. Det er fordi, jeg er også en lille pige. Jeg kan ikke komme der. Jeg venter lige, som vi går forbi dem der. Det er lidt heller. Okay, ja. Vi var på, der kom sådan en lille pige med sådan en, sådan, hvad hedder sådan en, vindmølle-ish på. Og jeg larmer ret meget. Og jeg hedder på en 2 sekunder, og jeg vil gå mok. Så jeg var sådan, hvordan fuck kan hun holde det ud? Ja, det var bare det. Det er det, jeg vil gå mok over. Det er forskellige lignende, ja, mig og Nanda, vi har besluttet os for at lægge os udenfor på et tæppe og høre musik. Så der kommer I selvfølgelig også med. Lærke? Ja. Skal nu, der er vi færdige indenfor, og der er 45 minutter til fødselsdag, eller det starter. Så den er hun vil hoppe i bad. Hvad snakker du til? Ja, jeg snakker til min blog. Og jeg vil nok gå op og lægge lidt makeup, tror jeg. Ja, så skal lige nu, der jeg er ved at redigere denne her vlog. Undskyld, det er mega dårlig kvalitet, og jeg er blevet lidt solbrændt. Men jeg håber egentlig meget, at I nede og følge med. Og det bare var lige en lille hygge vlog på LA. Og Nana, hun er mega fantastisk, at hun gad at være med. Så det er mega dejligt. Vi havde lige en hyggetur til Brørup, og så lækkert udenfor. Vi havde 23 grader udenfor, så det var så luksus. Så jeg håber sygt meget, at I nede og følge med. Giv videoen et like og skriv en kommentar. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!